Goddag og velkommen til Jakob Poulsens og Frederik Grundes screencast om lyrikkens historie. Hvad er lyrik så? Jamen lyrik det er en genre, som ofte er kort og komprimeret. Den vil gerne forsøge at fange en situation eller en sindstilstand, som får læseren til at føle eller tænke over nogle ting. Der findes forskellige former for lyrik. Der er både lyrisk og episk digtning, altså et lyrisk digt, hvor der er fokus på følelserne og tankerne uden nogen sådan speciel form for handlingsforløb, hvorimod et episk digt vil fortælle en historie med en ret bestemt handling. Grafisk så er lyrik ofte delt op i strofer og med vers. Det kan være på bunden eller ubunden form, det vil sige om det er inden for et bestemt regelsæt, eller om det spiller frit. Og så er der ofte leg med sproget i lyrik, såsom at ting rimer, eller at bruge nogle sjove nye metaforer. Og først vil vi gerne lige fortælle lidt om lyrikkens historie. I baroktiden i Danmark begyndte man for først alvor at skrive lyrik i Danmark. Det var et poetisk gennembrud. Lyrikken dengang var meget opstruktureret, kunstfærdigt og metrisk. Det var vigtigt, at der var rytme og rim i dem, og de handlede mest af alt om følelsesfulde og dramatiske oplevelser, også voldsomme. En af Danmarks største kunstnere i barokken var Thomas Kingo. Ham hyrede kongen til at lave brugslyrik og digte til specielle lejligheder, til f.eks. begravelser. Lyrikken i oplysningstiden var præget af klarhed og enkelhed, men det var stadig lejlighedsdigtning, indtil vi kom hen et sted i det vi kalder præromantikken, hvor forfatteren Johannes Ewald fokuserede meget på digterjeget og skrive om de indre følelser og det urolige sjæleliv. Det her banede vejen for den nye måde at skrive lyrik på, som vi kalder centrallyrikken. I romantikken begyndte man i stedet for at skrive om fornuft, at skrive om følelser. Adam Oehlenschläger, som egentlig oprindeligt var en tysker, skrev mange danske sange, f.eks. Danmarks nationalsang. Hans stil var meget klassistisk, og han brugte mange verber og adjektiver på helt nye måder, som man ikke har oplevet det før. På den måde så skabte han helt nye universer og helt nye måder at se tingene på. Han brugte også mange metaforer, og på den måde så blev han anerkendt som en af de største store hoveder i den tid. Under det moderne gennembrud sagde Georg Brandes, at vi skulle bruge litteraturen til at sætte problemer under debat. Her var der i det moderne gennembrud var der dog mest fokus på prosaen og på dramaet til at sætte de her problemer under debat. Men vores allesammens I.P. Jacobsen, han skrev nogle digte med en arabesk skrivestil, som vil sige at mønstret det var kunstfærdigt slynget ud på linjerne. Det var en meget ubunden skrivestil, og det her var virkelig det der banede vejen for den her måde at skrive digte på. Og det var for at gøre op med den forhenværende rim og rytme og alle de der regler der skulle være om hvordan man skrev digt. Lyrikken i 1900-tallet. I 1900-tallet der var den meste lyrik enten realisme eller modernisme. Realisme beskrev tingene sådan som de så ud fra et naturligt synspunkt og hvordan de realistisk så ud, mens modernisme fokuserede på hvilke øjne det var der så de her ting. I det her afsnit der har vi jo nok valgt at fokusere mest på modernismen, da realismen ikke udvikler sig specielt meget i den her periode, i modsætning til modernismen, som virkelig skifter en hel del og har mange variationer. Den tidlige modernisme. Inden for den tidlige modernisme i starten af 1900-tallet var Johannes V. Jensen en af Danmarks største digtere. Han eksperimenterede meget med det her frie vers og den ubundne rytme, og med sproget ved at integrere en masse hverdagsord i hans digtning, hvor digterjeget som sagt tænker over livet og reflekterer over hvordan tilværelsen nu er. Futurisme og ekspressionisme.
Efter den tidlige modernisme begyndte man at kigge på det her moderne og teknologiske gennembrud, og futurismen så på det her beskuede fremtiden som noget positivt, og syntes at storbyen var så fantastisk. Og en af de store digtere inden for den her genre var Emil Bønnelicke, som skrev sit digt Gaden i 1917, som priste det nye storbyliv. Ekspressionisterne var også fascineret over det her nye storbyliv, og den her larm og den her kaos, som de kunne skrive om. Men i modsætning til futurismen, så ser ekspressionisterne også lidt skeptisk på det her moderne samfund, som er i Europa. Ekspressionisterne skriver meget, prøver at få et billede frem med sine ord, og prøver at danne et væld af farver og tanker og storhed i hovedet på læseren. En af dem, som virkelig gjorde et stort indtryk i den periode, var Tom Kristensen, som skrev et meget ekspressionistisk digt om Rio de Janeiro, som virkelig giver en fornemmelse af at være i byen og de flotte farver og karneval. Eksistentiellyrikken og heretikamodernismen. Efter futurismen og ekspressionismen kom den eksistentielle lyrik lige så stille frem. Det var på grund af, at Paul Sartre havde sagt, at livet ikke på forhånd var givet nogen mening eller betydning, men at man selv skulle ligesom danne sig som individ og selv bestemme, hvad det var, man ville med sit liv. Det var der mange, der skrev om, og i 1948, der blev der udgivet et tidsskrift, der hed Heretica, som lå til baggrund for det, vi kalder heretikamodernismen, som var meget fascineret af de her eksistentielle lyrik. Det var en masse lyrikere, der ligesom havde det her blad og skrev ind til det. Men heretikamodernismerne anerkendte kunstnere som en slags vejvisere til den her dybere mening med livet. Og de kunne igennem deres digte give mennesker og læseren indsigt i, hvad det vil sige at være menneske. Koncentrationsmodernisme kan være svært at forstå. Det er bevidst, at forfatterne fylder deres sætninger med svære metaforer. Uforståeligheden understreger tidens manglende tro på en større sammenhæng i tilværelsen. Det består mest af frie vers, som giver mulighed for at eksperimentere mere med sproget. Og så var det også blevet skabt for at gøre op med modernismen. I slutningen af 60'erne eksperimenterede man endnu mere med de sproglige og visuelle udtryksformer. Her kunne forfatterne godt finde på at genopdage gamle udtryksformer og genrer og putte dem i deres værker, eller måske endda opfinde deres egne systemer. Man legede generelt mere med ordene og fjernede jeget fra digtets centrum. I starten af 70'erne giver man op på det abstrakte og griber i stedet ind på en anden type form for lyrik, som sætter mere fokus på samfundsforholdet og sætter generelt bare forholdene til debat. Lyrikken blev mere politisk fokuseret. Erkendelseslitteratur er en tendens til hvor man skriver litteraturen mere privat. Flere forfattere skriver om deres egne personlige oplevelser, og så kan det også være svært at skelne mellem fakta og fiktion i disse værker. En ny type lyrik, der nærmer sig prosaen i sin udtryksform, er knækprosadigtet. Knækprosa ligner prosa. Det er prosatekst, der er knækket i mindre stykker og sat op som verslinjer og strofer, så det ser ud som lyrik. I 80'erne vendte forfatterne af lyrikken tilbage til den mere romantiske skrivestil, hvor de skrev om følelserne og stemningen og skønheden. Og digterne opfattede sig selv som særligt indvidede personer.
De store digtere Michael Strunge og Søren Ulrik Thomsen var specielt store inden for det her i 80'erne. Og de sagde, at de skabte en anden verden, og ikke det verdensbillede, som vi ser i virkeligheden, men de skabte en virkelighed ud over den, vi ser, en såkaldt kunstnerisk virkelighed. 1990'erne og 00'ernes lyrik havde ikke nogen speciel stilart. Hver digter havde sin skrivestil og sin art. Mange af de nye digtere i de her 2 årtier eksperimenterede meget med nye måder at skrive lyrik på. Nogle af de her eksperimenter var f.eks. genrehybrider, hvor der blev leget med at kombinere genrerne. Katrine Marie Guldager havde stor succes med det her ved sin debut i 1995, og Ursula Andkjær Olsen havde stor succes med at lege med digtets mange stemmer, hvor der ikke helt kunne tydes, hvor digterjeget stod. Om digterjeget var en person, eller et æble, eller hvad det nu end var. Når man skal analysere en lyrik, så skal man starte med præsentationen først. Der skal man have digterens titel, forfatter, udgivelsesår, og så om det indgår i en digtsamling, baggrundsviden om forfatteren måske også, og så samtiden og litteraturhistorisk stilretning. Herefter kan man kigge lidt på genren, kompositionen og den grafiske opsætning samt sproget. Altså genren, hvilken type der er tale om det er brugslyrik, centrallyrik, episk eller bare lyrisk lyrik. Er det bunden, ubunden form? Hvordan er det sat op på papiret med strofer og vers? Og hvilket sprog er der brugt? Er det nogle specielle virkemidler? Er det normalsprog, eller er det billedsprog? Er det noget meget? Er der mange gentagelser og mange modsætninger i sprog? Så er det også en god idé at sige noget om fortællertype i digtet. Om det er tredje person fortæller, eller om det er centrallyrisk digter jeg, eller måske er der flere stemmer i lyrikken. Og så også måske om fortællertiden, hvilket tidspunkt der fortælles fra. Så kan man altid fortælle noget om digtets rum og tid. Digtets rum, om det har en speciel miljøkarakteristik, hvor det foregår henne og sådan noget. Og fortalt tid, hvilken tid, altså hvor lang tid strækker det her handlingsforløb over? Er det en uge, eller er det kun inden for få timer, vi snakker? Man kan også se på digtets personer og handling. Digtets handling, hvis det har en handling, så beskriv den kort. Hvis det ikke har, så kan du beskrive situationen og den stemning, der ligesom er. Og digtets personer, det er digterjeget. Er det en han, er det en hun, eller snakkes der her om en du, eller en den i det her digt. Derefter skal man analysere digtet tematisk. Altså hvad er digtets tema? Hvordan udfoldes det i digtet? Er det gennemgående symboler i digtet? Hvordan passer digtets titel med digtets tema? Og til sidst så slutter man af med en litteraturhistorisk perspektivering. Digtet i sammenhæng med tiden, om den litteraturhistoriske stilretning, bryder digtet med tidens litterære stilretning, eller måske om digtet er et tidstydende eksempel. Sammenligningen til andre værker af forfattere eller andre forfattere. Så fik vi godt nok meget at vide om lyrikken som genre, både lidt om dens historie, og vi fik også et bud på, hvordan man skulle analysere sådan noget lyrik, når man engang får det. Andet vi vil tilføje, det tror jeg ikke rigtigt. Så vi ses vel næste gang, hvor vi skal kigge på noveller. Yay!